Sådan der, så tager vi. Og det er David, der spiller nu. Ja, Minecraft David. Minecraft, ja. Og jeg skal lave en portal til Ender-Dragons verden. Ja. Wow! Jeg vidste ikke engang, jeg faldt ned. Nå, og jeg har prøvet at klare Enderdragen masser af gange. Måske 3-4 gange har jeg prøvet at klare Enderdragen. Ja, og så skal du prøve at gøre det igen. Ja. Vil du ikke bare lave en portal med det samme? Jo, men først vil jeg altså faktisk lige gerne lave noget. Når man går ind i på portalen, hvis man har lavet både et hul og et hus, og så når man kommer ud af portalen, og man har klaret Enderdragen, så ender man i det sted, man først har lavet. Okay, så det vil sige, at du skal lave et hus nu? Ja, og så når jeg kommer ud af portalen, så er jeg inde i mit hus. Okay, det er fint. Jamen, hvordan flyver man ned med den her? Det er den der. Ja, det er. Og nu skal jeg også vise jer, hvordan man laver en portal til Ender-Dragons verden. Man skal bruge enderøjne. Nogle par stykker af dem. Ja. Og så skal man også bruge nogle ting mere, der er svært at finde for mig. Og det var bedre. Hey. Hvad du laver? Hvordan skal jeg... Og det var det, man skal... Det der. Det er ikke det, jeg skal bruge til at lave portalen til Ender-Dragons verden. Er det ikke obsidian? Nej, skal man bruge det til at lave Ender-Dragons portal? Ja, det tror jeg. Det skal man altså ikke. Okay. Kan du ikke huske videoen, vi har set? Fint nok. Jeg har ikke lavet portalen før, det har du. Så tager du bare. Jeg skal lige først finde den. Og ja. Er der ikke nogen, der gider at hjælpe mig, far? Jo, jeg er altså ret sikker på, det er obsidian, du skal bruge. Det er den her. Og så Nå, det er rigtigt, ja. Og så skal jeg bruge sådan en her. Skulle du ikke bruge obsidian? Nej. Det er rigtigt, det er dem der, du bruger. Ja. Har du glemt det? Ja, det havde jeg glemt. Her, det er et rigtig godt sted. Det skal blive gravet ned. Det tror jeg. Og det skal 2 felter dybt. Bagefter. Og man får masser af point, der klarer Enderdragen. Det er det sværeste på computer. Fordi på iPad kan man ikke lave portaler. Så derfor svært at tro på, når man har en iPad, at ja. At det sværeste er at klare på iPad. Det er ikke bra, men man kan jo ikke lade portal. Ja. Tykke streg
Jo. Eller nej, jeg skal ikke have noget svær. Jeg skal have en hakke. Det er bedre at kæmpe mod Enderdragen med en hakke. Ja. Der skal jeg have en hakke. Okay. Jeg har... Nå jo. Og det er altså ret irriterende, når det tager så lang tid at klare Enderdragen. Men bare rolig. Jeg er så god til at klare ham. Det siger jeg. Jeg prøver at se en edderkop gik ind i portalen. Nå, og så faldt den ud over kanten. Nå, og nu skal I se mig. Sådan der. Enderdrag, så mødes vi igen. Så mødes vi igen, Enderfjols. Hvor er du henne, dit Enderfjols? Nå, gemmer du dig derovre? Jeg så... Skal du udlægge tårnen, eller hvad? Nå, Ja. Kom til, farmand. Nu mødes vi igen, Enderdrag. I Enderdragens verden, Enderdragens drag. Du er min største fjende. Og jeg siger det lige, I skal ødelægge alle livtårnenes de ting, der laver liv, ellers så slår I ikke Enderdragen. Skal du så ikke klare dem til at ødelægge dem med det samme? Jeg kan så godt finde på at slå om, så jeg kan ødelægge alle livtårnene. Det kan jeg godt finde på at gøre. Det ved jeg godt. Nå, okay. Jeg prøver det her masser af gange. Hele helbreder mig altså faktisk også. Nu var det ikke meningen at angribe mig. Nå. Det var nok bare ikke din plan, Enderfjols. Bam! Hvor er du inde? forbi og så ikke dit grimme fjes. Jeg slår dig, Enderdrag. Det mener jeg. Men prøv at sige, at han bliver helbredt. Ja, det ved jeg så godt for hun da. Hvorfor tager du så ikke tårnen ud? Oh yeah. Kabam! Og jeg fik hjertebank. Han kom lige ved siden af mig. Hans livred. Han har livredskaber. Han har livtårn, det er store fjols. Han er det største fjols i hele Minecraft. Hvor er du henne? Der. Du er nem at finde, Enderfjols. Du er den værste fjende i hele Minecraft. Hallo, jeg sagde det bare til jer. Der er ikke noget galt. Der er ikke noget galt med, at jeg klarer ham bare. Jeg slår ham til dragen. Som I kan se øverst og oppe på skærmen, så har han deres alt det helbred. Sådan jeg lige kommer ud til at gå igen. Okay. Og øverst oppe på skærmen
for nu kan I se det igen. Han er direkte kursen mod mig. Jeg slår ham. Bam! Og ja. Jeg plejede at slå ham 2 gange med en diamondhakke. Første gang jeg slog ham, der tog jeg alle diamondvåbne med for at teste, hvad for en der skadede mest på ham. Og så fandt jeg ud, at det var den diamondhakke. Så ville han godt have et hakke mod ham. Men han er et stort fjols. Det siger jeg. Jeg siger det. Hvis de går der ikke for liv, så skal de klare ham for at komme ud igen. Står du bare lige der. Han angriber mig nok. Bliv mig. Sådan. Ja. Ja, lige meget. Jeg skal altså optage den her film her. Wow! Forbi jer. Ja. Wow! Forbi jer. Forbi jer. Han kommer tilbage lige om lidt. La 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 la. Bam! Hader ikke fjols. Tænker at jeg lige kigger på inden af Indestructs verden. Det her, det er meget mit. Det er her, jeg skal slå ham. Hvor er du henne, Inderfjols? Der. Bam, bam, boom, bam, bam, bam. Jeg vil slå dig. Og kan de spørge om noget? Hvis de spørger om man kan få Minecraft i Lego, så kan man få ham her i en pakke. Den næststørste pakke er Lego Minecraft bag. Indestructs er den næststørste af alle pakkerne. Den næststørste. Minecraft er den allerstørste. Okay, du kommer til fremme. Først så skal du ikke ødelægge her smoothie. Hvad taler I egentlig om? Ej, jeg taler om at slå Enderdragler. Jeg skal godt lave en smoothie-fabrik. Smoothie. Jeg kan lave en smoothie-fabrik. Lige meget. Ja, det hjælper på det. Ja, jeg har fået gang i ham. Jeg slog hans fod. De den der fjes skal blive småstumper. De fjes skal blive til point. Det mener jeg. Jeg klarede det før. Og så er du i live af rev. Jeg har ikke engang slået halvdelen af hans liv ihjel. Ja. Nu fortæller jeg igen, hvis I ikke hørte det, så sagde jeg for et stykke tid siden, at øverst op på skærmen kan I se, hvor meget liv han har. Jeg slår på vingen, hans svage vinge.